Jeg vil have... Jeg vil gerne have Elises lillebror. Han er jo død. Vi graver ham op. Du er syg i hovedet. Det kan vi jo ikke. Det må man ikke. Nej, det må man ikke. Men vi gør det alligevel. Meningen med dyngen er, at man skal ofre noget, der betyder noget for en. Og det gør han. Gør han ikke, Elise? Jo, det gør han. Og så har ret. Han betyder virkelig noget. Vi skal være fire. Elise skal selvfølgelig være der. Jeg melder mig frivilligt. Så kan vi lade med de andre. Kom nu. Det er alle de korte, der tager med. Johan og Agnes. Jeg kommer også. Nej, det gør du ikke. Ellers skulle du nok have meldt dig, ikke? Så har vi ikke behøvet at trække lod. Seriøst. Agnes. Vi mødes i aften. 10 sharp.